I Lolland Kommune lægger vi vægt på at udvikle vores medarbejdere og ledere. Man har stor indflydelse på sit job, og der samarbejdes for at skabe en sammenhængende kommune i vækst. Michael Christensen er decentral leder for Socialpsykiatrien Lolland. Det er sjældent, man møder Michael foran PC'eren. Vi har sådan 9 fysiske steder i socialpsykiatrien, og der prøver på at komme så meget rundt som overhovedet muligt. Og jeg prioriterer det højt, vil jeg lov at sige. Også det at komme ud og møde medarbejderne. Det betyder en del. Det er Sten Madsen, børne- og ungerådgivningen. Sten Madsen er ungerådgiver i Nakskov. Han hjælper unge i alderen 13 til 23 år. Vi får henvendelser fra unge selv, fra forældre, fra skoler, fra uddannelsessteder i det hele taget omkring unge, som på en eller anden plan er havnet i det, som i hvert fald kan være bekymrende. Er man rigtig interesseret i at få en plads væk hjemmefra. Både Michael og Sten prioriterer den personlige kontakt højt. Noget af det, som jeg personligt synes rigtig meget om, og jeg ved, at mine kollegaer siger det samme, det er den her kontakt, som vi får, og mange gange får meget mere ud af selvfølgelig også ved at kunne se folk direkte og sidde sammen med dem. Jeg er socialpædagog, så det faglige kommer også til at fylde en del jo. Jeg tror, vi har et sted mellem 10 og 15% af vores medarbejdere er sted på videregående uddannelser. Nu synes jeg, at arbejdet i sig selv er rigtig, rigtig udviklende, og nu er jeg da så heldig at være sammen med nogle helt fantastiske kollegaer også, synes jeg, så der udvikler man sig jo meget på den front også. Jeg har bare været i gang i her i går. Ja, det må man sige. Jeg stod godt nok på hovedet. Ja. Ja, det var også meningen, at jeg skulle have været inde og lige støtte lidt op omkring det, men du klarer det helt selv jo. Ja. Så er det faktisk det gode ved kommunesammenlægning her gennem de sidste 3 år, at mange af tingene skulle opfindes på nyt. Så har vi rent faktisk også flere ressourcer til rådighed, end vi virkelig har haft tidligere. Så jeg synes, der er rigtig mange plusser efter den kommunesammenlægning, som fandt sted for 3 år siden. Så det er en god funktion at være i.